Hvis vi har formen her, og så vil jeg differentiere. Så siger jeg sådan her, plus 3 gange 3x i n minus 3 gange 2 plus 8 gange 1. Hvem er det, der råber så meget her? Jeg er lige i gang med at filme. Altså, fucking lige af, Pia. Okay, og så har vi x i... Ja, så har vi x her. X i anden minus 6. Og så har vi x plus... Kan du ikke skaffe ben? Og så skal vi regne A, B, C og D. Og så vil vi se, at A, det er lige med 1, og B, det er lige med 6, og C her er lige med 8. Og så for at regne det ud, så siger man minus parentes 6 i anden, og så siger man minus 4 AC. Og så for at regne det ud, så siger jeg minus 6 parentes minus 4 gange 1. Ja. Og så siger man... Du skal lige skrive B i anden der. Ja. Ja. Ja, B, ja, der. Sådan her. Ja. Og så siger jeg... så siger jeg gange 8. Og så giver det 4. Og så nu skal vi finde x'erne. Så der tager vi minus b plus minus kvadratroden af d. Og så dividerer man det med 2a. Og det gør man så ved at sige minus parentes minus 6. Og så har man plus minus kvadratroden af 4 det d. Og så dividerer man det med 2 gange 1. Ja. Og det er så lige med 4, og det er også lige med 2. Ja. Og så skal vi have, hvad hedder det? Bare tabellen. Tabellen for monopoliforhold, ja. Så tager vi x, og så tager vi, f, mærke x. Så sender han det til dig. Så tager vi 0, 2, 3, 4 og 6. Og så 0 og 6, det er 8. Og så har vi 2 og 4, det er begge to 0-punkter. Og så det her er minus 1. Og den er voksne fra minus uendelig af, og så op til 0. Og op til 2. Op til 2. Nej, jeg 2. Det kan du bare skrive hernede under bagefter, så. Det er rigtigt. Og så er den negativ fra minus 1 til... Nej, fra 3 til 6. Og så er den aftagende igen fra 6 og op efter. Ja, og så... okay. Så F er voksende i fra minus uendelig og så til 2. Sådan der. Og så F er aftagende i 2 til 2 til, nej, fra 2 til 6. Og så F er voksen i 6 til uendelig. Det er så klart ud af. Bum.